og velkommen til denne video med en præsentation af mit ønskehæfte. Mit ønskehæfte, det ser sådan her ud. Meget fint. Inde i det hæfte, der står der 125 forskellige sangtitler. Og man kan bare ønske den sang, man gerne vil høre. Og ikke mindst synge med på ved at slå op, og så råbe det nummer, der står ud for den sang, man gerne vil have med i showet. Yes, det ser sådan ud. Inde på min hjemmeside, der kan man se hele hæftet. Og lige sådan kan man jo se, hvordan man kommer i kontakt med mig. Og hjemmesiden, ja, adressen står her nede i bunden af kameraet. Og der kunne jo være nogen, der var blinde. Så de har brug for, at jeg lige siger den. Så den hedder tumdukebox.dk. Nu vil jeg gerne invitere jer på en lille rundrejse. En flyvetur i ønskehæftet. Med nogle små brudstykker af nogle af sangene, man kan ønske. Og når vi nu snakker om en flyvetur, hvorfor ikke starte med nummer 4. 'Cause I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh babe, I hate to go. Og hvis man råber nummer 13, så kommer den her. I en lille båd, der gænger, sidder jeg og synger. Hey, synger om de ting, der giver livet værdi. Og så kan man synge med, hvis man har lyst. Jeg kan ikke gå på vandet, hey, men jeg kan så meget andet. Yeah. Jeg kan føle mig glad. Will you still need me? Will you still feed me when I'm 64? Til nummer 30. Hvis din far giver dig lov, tager du så med mig i skoven? Og din mor, hun siger ja, yeah, ja, yeah. Så bliver der fuglesang for oven. Til nummer 40. Tænde din lanterne. Elsker dig. Til nummer 61. Og kære fru Saterne, jeg vil bare sige tak, fordi de ville danse for mig. Danse for mig. Danse for mig. Tak, fordi de ville danse for mig. Til nummer 74. Så længe jeg lever, hey, så længe mit hjerte slår, oh yeah, så længe vil jeg elske dig. Til nummer 88. Så godnat Malaga, godnat København. Englenes by. Jeg lukker mine øjne i Aarhus. Og til nummer 90. Far. La la la.
Sang nummer 101. Det er en, jeg selv har lavet og skrevet. Den er de meget glade for rundt omkring i landet. Men især på Langelands Festival. 1, 2, 3, 4, Langeland, det tror jeg. Går man videre derfra, så kan man få en, der kan danses til. Det skal der også være plads til. Nummer 115. But don't tell my heart, my achy, breaky heart. I just don't think you'd understand. And if you tell my heart, my achy, breaky heart, it might blow up and kill this man. Sangene fra nummer 121 til 125 er nogle, jeg selv har skrevet. Og nummer 121, den hedder Isabel. Isabel, du er den smukkeste pige i verden. Isabel, du er den, der tænder lyset i stjernen. Hey. Har du hørt, hvad drengene siger? Der findes ingen andre piger som Isabel, Isabel. Isabel, Isabel. Vi spiller med, når det der show det er færdigt, bliver jo så glade og smiler sødt, hvis I råber ekstra. Og gør man det, så kan det være, at jeg finder nogen frem fra ærmet, der kunne lyde sådan her. Under stjernerne på himlen sejler du med mig. Luk nu stille dine øjne, så er vi på vej. Eller den her. Kære vor herre, pas godt på min mor, min far, min søster og bror. Og husk det er ham med nummer 11, jeg vil være. Husk det nu, kære vor herre. Eller hvis det skal være lidt mere vildt. Man kunne få det her som ekstra nummer. Ja, 1, 2, 3, 4. Tag mig med til Joanna. Tag mig med, tag mig med, tag mig med. Hvis det er der, hvor man ikke bare skal passe sig sød. La, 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 la. Måske vi ses derude. Det håber jeg. Manjana, baben du der. Håber vi får i morgen med. Vi ses!